bliver det sådan en 20 minutters meditation, som er bygget op med al den erfaring, jeg har. Og det vil jeg fortælle om efter meditationen. Hvorfor er den lige præcis bygget op sådan? Fordi det er meget nemmere at forstå, når man har prøvet det. Og ja, så det er det, jeg vil gøre efter meditationen. Der vil jeg fortælle både om den meditation, og også lidt generelt om meditation. Og så har jeg fået nogle spørgsmål sendt af nogle af dem, der har været tilmeldt sig. Og dem vil jeg selvfølgelig svare på. Og hvis du får spørgsmål undervejs, eller måske ikke under meditationen, men når vi sidder og taler bagefter, så bare skriv spørgsmålene i chatten. Så ser jeg, om jeg også kan nå at svare på dem. Så med den lille indledning, synes jeg, vi skal starte med at meditere sammen. Jeg håber, du sidder et sted, hvor du kan sidde godt og komfortabelt. Men gerne sådan med ret ryg. Hvis du sidder på en stol, så placer fødderne godt i gulvet. Men prøv at finde sådan en position, hvor du sidder i en balance mellem at sidde opmærksomt, men samtidig blidt og afslappet. Søg ind og mærke hele din krop. Åbne op til krop og sind. Og overgive dig til bare at være med det, som du mærker. Det, som der bliver tydeligt. Når du bare sidder i stilhed med lukkede øjne. Så prøv at give dig selv lov til at slippe ansvar for at reagere. Både på tanker, følelser, omgivelser. Og ligesom at overgive dig til bare at være med. Så godt du kan. Gør så din åndedræt dybere. Træk vejret gennem næsen. Og lad dine indåndinger starte ned fra bunden af maven. Mærk, at indåndingen løfter sig fra bunden af maven og op til brystet, til halsen, op imod hovedet. Langsom, dyb indånding. Prøv lige at holde vejret efter indåndingen i 3-4 sekunder. Og derefter slippe i hele din krop. Og mærk udåndingen ned mod bunden. Og efter udåndingen lige sidde et øjeblik. Og mærk stilhed i bunden af kroppen. Og fortsætte de her indåndinger i din egen rytme. Dybe og lange. Rolige. Og prøv at flytte hele din opmærksomhed ind i de her åndedræt.
Så du ligesom mærker, at du tuner dig selv ind ved at følge din åndedræt. Og lad dem optage dig. Og ved at slippe i kroppen i hver udånding, mærker du slipper til en stilhed. Mærk den måde, du slipper ned mod bunden af kroppen. Både fysisk og mentalt. Det kan godt være, at de her lidt dybere åndedræt frigør nogle følelser eller andre ting, som måske føles ubehageligt eller forstyrrer dig. Prøv at blot observere så godt du kan, uden at reagere. Prøv så at tune din opmærksomhed ind og mærke. Fortsæt åndedræt med det dybe åndedræt lidt endnu. Men tune ind og mærke, der hvor din åndedræt berører ved indgangen til næsen. Prøv virkelig at komme ind og mærke størrelsen på det område, hvor din åndedræt berører. Er det ved indgangen til næsen eller under næsen? Og med dit fokus på der, hvor din åndedræt berører, lad din åndedræt finde tilbage i sin egen naturlige rytme. Opmærksom på i dine udåndinger og mind krop og sind om og giv slip. Når din åndedræt bliver naturlige, så er de meget svage. Det kan være svært at mærke dem berøre. Så bare hold opmærksomheden på det område, du ved, de berører det. Måske du så en gang imellem mærker dem. Og når du sidder med så simpel en opgave som blot at iagttage dine åndedræts berøringer, så bliver dine tanker tydelige, og de forstyrrer. De tager dig væk fra at iagttage åndedrættets berøringer eller området. Prøv på ingen måde at undgå tankerne, eller skubbe dem væk, når du opdager dem. Bare bliv der roligt. Vær observerende.
Giv lov til ikke at forfølge, men at lade dig optage af det område, hvor din åndedræt en gang imellem berører. Så bliv der roligt tilbage. Et åndedræt ad gangen. Simpelhed og stilhed. Udover at du måske bliver forstyrret af dine tanker, kan det også være, at du mærker en uro, utålmodighed, fordi du ikke er vant til at sidde stille sådan her. Prøv på samme måde som med tankerne. Observer det. Acceptere, at sådan er det lige nu. Og det kan godt være lidt mere udfordrende at blot observere, hvis man er urolig eller utålmodig. Prøv så godt du kan. Overgiv dig til bare at være med. Prøv så i dine næste bløde udåndinger ind i dig selv at sige stilhed. Når du udånder og mærke en stilhed ned mod bunden af kroppen. Prøv så at søge hele din opmærksomhed ned mod bunden af kroppen. Ligesom mærk, om du kan søge ind og mærke et center i bunden af kroppen. Og derfra bare mærke stilhed. Giv dig selv lov til at slippe og bare være. Fra stilheden mærke en varme og en tryghed i dit inderste. Mærk taknemmelighed for denne her nye dag.
taknemmelighed for dit liv. Prøv lige at lade 1 eller 2 eller 3 ting, som du er taknemmelig for i dit liv, fylde i din opmærksomhed. Lad os sammen åbne op til denne her nye dag og byde den velkommen. Så fra dit fundament, løfte din opmærksomhed opad i kroppen. Mærk en let og en løs og en blød energi løfte sig op igennem kroppen og berøre dine celler. Måske du mærker, at de får dem til at smile lidt. Lethed, blødhed og lys. Og lad den energi sprede sig ud igennem din krop, ud over din dag. Og lad forestille dig, at du sender en let, løs, blød energi ud over denne her dag. Så den ligesom sender den i forvejen. Bestøver dagen. Prøv så at se dig selv. Tag nogle skridt ind i denne her dag. Vær i denne her dag. I den energi, du allerhelst vil være i. Den energi, du allerhelst vil møde dagen i. Prøv lige at se dig selv gøre det. Hvad er det for en energi, du møder frem med? Lad os sende en kærlig energi til hinanden. Selvom der er mange af os, der ikke kender hinanden. Prøv bare at sende en kærlig energi ud, uden at tænke så meget over det. Og lad os sammen sende en kærlig energi til alt og alle omkring os. Flyt opmærksomheden ind i dit hjerte. Og mærk kærlighed fra alt omkring dig.
Læg mærke til din åndedræt. Stille og roligt ret ansigtet nedad. Åbne øjnene. Og bevæge hænder og fingre. Armene og skuldrene. Hvor er det dejligt at meditere med jer. Det er jo så vildt det der med, hvor hurtig energi det rejser. Jeg tror, det er under et sekund, det rejser. Altså det er hurtigere end lysets hastighed, så det er under et sekund jorden rundt. Så afstand betyder ikke så meget, når man sender energi. Håber jeg, du nød meditationen denne her lørdag morgen. Og mens du sådan lige stille og roligt sidder og kommer til dig selv, så vil jeg fortælle lidt om, hvad det var for en meditation, du var igennem. Hvorfor den er blevet komponeret på den her måde. Jeg har jo sådan næsten hele mit livs erfaring i forhold til meditation. Men har kombineret det med meget andet end meditation. Også min interesse for videnskaben, for nervesystemet, for åndedrættet. Så til at starte med, når jeg skulle lave den her meditation, det er jo 4 år siden, 4,5 måske år siden, at jeg startede med at lave My Daily Tune live. Og ja, det er hyggeligt, de skriver, Bente og Lone. Ja, det er jo anderledes fuglesang, der er her, ikke? Så det er også anderledes her, end det var nede sydpå, så det er meget spændende. Så det første, jeg ligesom tænkte, der var vigtigt, det var, hvor lang tid skal den meditation være? Og overvejelsen, det jeg gik på, men den skal være lang nok, til den skaber værdi, og til den gør en forskel. Men kort nok til, at folk siger, det kan jeg godt bruge tid på. Fordi alles problem i dag er tid. Og selvom man finder ud af, når man starter med at meditere, at så mærker man bare, at tid er noget helt andet. Det er meget mindre vigtigt at nå og opnå, og præstere og optimere. Det er nogle andre ting, der er vigtige. Så derfor så er det lettere at prioritere, når man har mediteret i noget tid. Så derfor så satte jeg 20 minutter. Og så fordi jeg ved sådan ret meget omkring åndedrættet og nervesystemet, så starter jeg altid mine meditationer med de her lange, dybe åndedræt, som jeg er guidet på, som er meget langsomme og opmærksomme, så udover at man sænker hele energien i kroppen og får ro på nervesystemet, så tuner man også samtidig sin opmærksomhed ind. For det kan godt være lidt svært fra at gå fra en nats søvn, som har været forstyrret, eller hvis man mediterer om eftermiddagen, gå fra en travl hverdag til at sætte sig ned og så bare sige, nu skal der være ro på. Det er ikke altid så nemt. Så på den måde tuner jeg altid mine meditationer ind med de her dybe åndedræt. Og det næste, som jeg så gør jo, det er, at fra de dybe åndedræt, så beder jeg om at tune opmærksomheden ind her til punktet under næsen. Og det er reelt bare for at have et fokuspunkt. Der er ikke noget magisk ved det punkt, andet end at det er det sted, man faktisk kan mærke åndedrættene berører. I starten kan det være svært at mærke det, fordi at det bliver så svage åndedrættene, men det bliver lettere med tiden. Så det der jo sker, når man så sidder og har tunet ind på den her stilhed og bare jagter sin åndedræt, det er jo, at man bliver forstyrret af tanker. Vi tænker de der 65-70.000 tanker i døgnet, og de stopper altså ikke bare lige, fordi vi sætter os ned og siger, nu skal jeg meditere, nu skal der være ro.
Det sker ikke. Så det skal man ikke prøve på at opnå, og det er ret vigtigt at ligesom være klar over, at det ikke er et mål at sætte sig ned og sige, nu skal der ikke være nogen tanker. Men så det der sker, når du er inde og har fokus her, det er, at du får en tanke, så hvis du ligesom forestiller dig, så flytter du din opmærksomhed ud i tanken og bliver optaget af den, inficeret af den, og på et tidspunkt så opdager du så, at du tænker, at du er i gang med at tænke, og det var ikke det, der var planen, du skulle meditere, og så flytter du så din opmærksomhed tilbage. Hver gang du laver den lille mentale bevægelse, så træner du forbindelser i hjernen. Så vil sige, at du bliver bedre til det, ligesom at træne en muskel, den bliver stærkere. Så din evne til at blive fokuseret, være fokuseret, bliver bedre. Hvis du samtidig også formår, hvilket er svært i starten, ikke at bebrejde dig selv, når det er, du opdager, at du tænker, men du blot siger, okay, der var en tanke, så skal jeg tilbage til åndedrættet. Jeg har ikke nogen forventninger, jeg har ikke nogen mål. Stille og roligt tilbage. Så det er også en forbindelse, du træner. Og prøv lige at tænke på værdien af ikke at bebrejde dig selv, ikke at skabe modstand, når der er noget, der forstyrrer dig. Fordi det er jo det, der sker i vores allesammens liv hele tiden. Vi bliver forstyrret af omgivelser, og vi bliver forstyrret af det indenfra. Og specielt i dag, i det liv, de fleste af os lever, der bliver vi forstyrret konstant. Så når man så begynder at meditere, så bliver man simpelthen bedre til ligesom at, der er også nogen, der kalder det en pytknap, men man tager sådan lige en afstand til det, frem for at reagere sådan lidt, så observerer man, og så er man lige med. Og det, der sker i hjernen, når man gør det, det er, at man bevarer kontakten til frontalhjernen, som er den, der er den skarpeste, og man ligesom bevarer en ro og en skarphed, og man lettere faktisk tænker klart og smart. Så det, der sker efter vi sidder og har tunet ind på den der måde, det er, at jeg guider ned mod bunden af kroppen. Jeg guider ned i bunden af kroppen, og det er faktisk super simpelt. Jeg kommer så langt væk fra hovedet som muligt, hvor alle tankerne er. Jeg kommer ned i bunden af kroppen og har en opmærksomhed der. Og reelt bare ved at sidde med en opmærksomhed på nogle åndedræt og mærke bunden af kroppen, så bliver man mere og mere grounded. Så det er sådan set for at skabe sådan en fundamental ro. Så slutter vi med det, som er hele formålet med My Daily Tune, altså specielt den meditation. Ikke formålet med meditation, fordi det fortalte jeg lidt om, men den måde, jeg har lavet My Daily Tune på, der har mit vigtigste mål været en meditation, der kan forandre dit livssyn. Der kan forandre den måde, du møder frem i dit liv på. Så derfor, så når vi har connectet til os selv, skabt den her stilhed, så slutter vi med at åbne op og se os selv i dagen. Visualisere sig selv og mærke sig selv i dagen. Ved at gøre det, så begynder du at ændre din underbevidsthed. Og det er der, at videnskaben jo de sidste år har fundet ud af så mange ting. Fordi hvis vi skal ændre på et mønster, på noget dybt, på måden, når vi er på i vores liv, mod vores livssyn eller andre mønstre, hvis vi skal ændre på dem, så er vi nødt til at ændre vores underbevidsthed. Og ved at fra den stilhed og se dig selv i det andet livssyn, i den anden måde, du møder din dag på. Når du gør det dagligt, eller i hvert fald ofte, så begynder du stille og roligt at ændre din underbevidsthed. Og efter noget tid, så vil du sige, hold da op, jeg møder jo frem på en anden måde. Jeg smiler mere, jeg har det bedre, jeg er gladere, jeg er lidt mere fri i mit liv. Men det er selvfølgelig ikke den store forskel, der mærker man jo ikke på en meditation, men man mærker, forhåbentlig mærket i alle sammen, en større ro efter meditationen, end der i startet. Så det giver noget både på kort og lang sigt, kan man sige. Så den her meditation udviklede jeg jo for de der 5 år siden, baseret på alt det jeg selv ved, men også det der med underbevidstheden. Det var en amerikansk videnskabsmand, eller sådan en neuroscience videnskabsmand, der hedder Bruce Lipton, som havde fundet ud af det her med, hvordan man kunne ændre at det var underbevidstheden, man skulle ændre. Og nu her sådan inden for det sidste år, så læste jeg en bog af en dansk fyr, der hedder Henning Jensen, som har skrevet en bog baseret på kvantefysik. Og han
hvorfor han skrev den her bog. Det var fordi, han havde en krise i sit liv. Han havde en livskrise efter en skilsmisse. Og han havde det simpelthen så skidt, så han var nødt til at gøre noget. Og han vidste en del om kvantefysik. Han vidste en del om, også fra Bruce Lipton, omkring, hvordan du kan forandre. Så han begyndte at tænke positivt og føle positivt. Og så lige pludselig så mærkede han, hvordan han lige pludselig begyndte at være anderledes i sit liv. Og han tænkte, det er godt nok fascinerende, det må jeg simpelthen gå ind og skrive en bog om. Så han har skrevet en bog, der hedder Sådan skaber du dit eget liv. Baseret på kvantefysik, så det er ikke noget med, nogen tror eller andre gør, og det virker for nogen. Selvfølgelig virker det forskelligt, og vi alle sammen er forskellige, det er helt sikkert, men det er altså, det kan bevises, hvad der sker, og hvordan vi kan forandre vores måde at møde frem i verden på. Det var en længere snak. Der er meget mere, jeg kan fortælle omkring meditation, men jeg vil også lige se lidt på de spørgsmål, som jeg har fået, og jeg kan se, der er nogle af jer, der har skrevet spørgsmål nu, men jeg vil lige starte med dem, som jeg har fået, inden vi startede i dag. Så det første, jeg har fået, er et spørgsmål om hvordan er det bedst at meditere? Hvorfor er det bedre at meditere siddende end liggende? For man mindre ud af meditation, hvis man ligger ned. Og det er jo et super godt spørgsmål, fordi det er meget generelt. Det er noget, vi alle, eller de fleste tænker på i hvert fald, når de starter med at meditere, måske selv når de har mediteret et stykke tid. Og hvorfor sidder man, og skal man sidde i skrædderstilling, og er det bedre end det ene og det andet? Altså, man kan sige, at ideen med at sidde i skrædderstilling, er, at man sidder med meget ret ryg, og man sidder meget opmærksomt. Hvis du sidder i en lænestol, eller hvis du ligger ned, så er du ikke lige så opmærksom, som hvis du sidder på den måde. Og samtidig så træner du også styrken i rygsøjlen, hvilket er en rigtig god sideeffekt, kan man sige. Så det er ligesom grundene til, at man skulle gøre det. Men så er det det her med, hvem er du, og hvor er du i dit liv? Fordi hvis det er, at det er for hårdt for dig, og det forstyrrer dig for meget ved at sidde i skrædderstilling til at starte med, så sid i en stol, du kan, eller ligge ned. Men hvis du oplever, at du let falder i søvn, eller du bliver ukoncentreret, så skal du gøre nogle ting, hvor du kommer hen imod og sidde lidt mere opmærksomt. Så det er sådan, altså det er de retningslinjer, som jeg vil give i forhold til det. Så kom der også et spørgsmål her, som hedder, kan du sige noget om rejsen i at benytte sig af at meditere? Jeg ved, det er en personlig rejse, en måde at være i verden på, og meget forskellig fra person til person. Er det en god idé at have en vejleder, som jeg kan tale med min proces om? Dejligt med ro, men sindet bevæger sig også. Jeg synes, det er et super godt spørgsmål. Og fordi det er jo helt sikkert, at når man starter med at meditere, så er det fedt, man mærker en ro, og man mærker, at mange ting bliver lettere, og man bliver friere i sit liv. Men nogle gange følger der også nogle ting med, fordi specielt hvis man mediterer meget, og man går meget ind i det, så mærker man, at man bliver udfordret. Fordi det, der sker, når man mediterer meget, det er, at man åbner op for de dybe mønstre, som der er inde i ens krop, i ens sind. Og det er jo klart, når man åbner op for dem, hvorfor man gør det, hvorfor man åbner op for dem, det er fordi, din krop, dit sind, den finder ud af, du er i gang med at gøre noget godt for dig selv. Og så vil vi gerne ses, vi vil faktisk gerne opløses, vi vil faktisk gerne have det bedre. Så det er en invitation for din krop og dit sind til at åbne op. Og det er specielt det, der sker i Vipassana meditation, som jeg vist ikke fik fortalt så meget mere om før. Men i Vipassana, der arbejder man egentlig med at sidde og observere og acceptere de ting, som der opstår, når man sidder i den stilhed. Og når man sidder længe nok, så begynder kroppen og sindet selv at finde ud af, at finde vej til, hvad der skal ses på, hvad der skal gøres noget ved. Og det kan godt være ubehageligt, og det kan være, man kan godt køre lidt skævt, kan man sige, i det. Og derfor så kan man sige, altså jeg tror, der skal meget til, at man kører skævt, men af den grund kunne det selvfølgelig være godt at have en vejleder, men
Jeg tror mere, jeg vil se det som en stor hjælp, hvis man meget gerne vil den rejse, fordi en vejleder, som jeg jo selvfølgelig også er, og er for en del mennesker, i forhold til når de er på deres rejse. Man kan jo gå ind, og så kan man kan se nogle ting. Jeg kan se og mærke nogle ting ret tidligt i en proces, og det vil sige, at man kan let ligesom hjælpe folk på vej den rigtige vej, gøre dem stille spørgsmål, så de selv bliver bevidste om nogle ting. Og det er jo hele tiden bevidstheden, der gør, at man forandrer, fordi man giver slip. Så det er jo sådan lidt, hvem man er. Nogen kan jo bedst lide at gå deres egen vej, men hvis man føler sig støttet af at have en til at rådgive sig, så synes jeg da helt klart, det er en god idé, og ofte så kommer man jo hurtigere og sikrere i mål, hvis man kan sige det sådan, uden at jeg vil sige, at man skal i mål med det, fordi det er jo en livslang rejse. En ting jeg lige vil sige også i forhold til det jeg ikke gjorde helt færdigt før med det der med tanker og følelser, at det er det der skaber vores liv, det som han skriver om i den her bog med kvantefysik. Altså det er det de virkelig har fundet ud af. Det er hvordan, hvis du kan sige vores krop og vores sind, der er det sådan lidt den normale opfattelse. Hvis der er et eller andet galt med et organ eller et eller andet sted, så skal man have noget medicin, eller man går ind og gør noget ved det organ. Men hvis man hellere tænker på, at de omgivelser organerne er i, og sørger for at ændre dem, og det er sådan set den store forskel, han skriver om, hvis du simpelthen sørger for, at hele din krop og dit sind, alle dine organer, er omgivet af en god energi, frem for en modstand og en negativitet og en bekymring og en bebrejdelse. Det er simpelthen den måde, du kan hele din krop på. Og det kan man nu bevise med kvantefysik, og det synes jeg jo er super interessant. Så den bog har virkelig interesseret mig meget. I kan godt se, at jeg kunne tale hele dagen her, men det skal jeg nok lade være med. Det sidste spørgsmål, jeg lige har fået inden her, det hedder et emne, som måske kunne være relevant at belyse, hvorvidt meditation kan hjælpe til afklaring af følelsesmæssige dilemmaer, som man sidder fast i. Og det kan det bestemt, fordi at en følelse vil også komme op, når man mediterer, når man er i stilhed, så vil det også komme op, ligesom jeg sagde før, og man ligesom får muligheden for at være bevidst med det, og ligesom lade det få lov til at passere, lade det få lov til at slippe. Så man kan både, altså når jeg arbejder med mennesker, der gerne vil slippe ting, men så guider jeg dem egentlig ind i en meditation, og ind i den situation, der gør, at den følelse opstår. Fordi det der sker, når man mærker følelsen, der er altid en fysisk del, man kan mærke også. Og hvis man går ind og bare er med, både det fysiske og det følelsesmæssige, observerer og accepterer frem for at reagere. Det er jo det, vi har lært os selv, det er, at når der er noget, der ikke er rart, så skal vi flytte os fra det, skubbe det væk, hvilket det også er godt, hvis det brænder. Men lige i forhold til den her situation, der er det, hvis vi vil frigøre os fra den slags ting, så er det simpelthen at observere og acceptere. Ja, det var lige de spørgsmål, der var kommet der. Jeg håber, I var glade for svarene. Så skal jeg lige se her. Stina skriver, du nævnte inden, at My Daily Tunes bliver gemt. Jeg møder meget tidligt på job. Kan man på daglig basis bruge? Jamen det kan du tro. Der er nok lige så mange, der er på live, som hvis ikke flere, der ser den på replay. Og der er nogen, der gør det inden, hvis det er, de synes, det er fedt, så tager de den for dagen inden, tager de om morgenen, inden de tager på job. Eller også så kan man tage den senere på dagen. Så den er simpelthen 2 minutter efter, at vi har afsluttet My Daily Tunes, så laver jeg den, så den ligger klar. Nå, Karina, du skrev et spørgsmål, jeg kom med svar på. Det var dog heldigt. Helle, hun spørger, hvor er det dejligt. Kan jeg vandre og meditere og få det samme ud af det? Altså, jeg synes jo, naturen er noget af det, der heler os allerbedst, fordi at den frekvens, som naturen den vibrerer på, den heler os bare ved, at vi er i den og er stille i den. Men det er altså noget andet, der sker, når man sætter sig ned og er lidt dedikeret og søger ind i sig selv. Så det kommer lidt an på, hvad man vil arbejde med. Men
man skal selv finde ud af sin rejse, men hvis man, så jeg vil foreslå at eksperimentere, det vil sige prøve at begynde at meditere lidt mere, og så se, hvad er det, der giver dig der i forhold til at gå i naturen. Der er jo også noget, der hedder mindful walking, kan man sige, og det er jo super fedt at gå og bare være med det, der er i naturen, og det er jo en form for meditation også, og rigtig godt, men det er noget andet, man arbejder med, hvis man går dybt ind og vil prøve at arbejde med at opløse gamle ting, hvis man kan sige det sådan. Elisabeth, som i øvrigt var med på Sri Lanka her og mediterer, hun spørger, hvorfor mediterer du i så mange timer? Og det er jo simpelthen fordi jeg har mærket den meget, meget store forskel, som der sker på mig. Den version jeg bliver i mit liv, den frie person jeg bliver. Jeg har simpelthen så meget mere glæde, jeg er meget mere til stede, jeg nyder mere, jeg kan være der mere, hele den måde jeg vibrerer på. Og det har jeg jo set de sidste 15 år, hvordan det skridt for skridt har forandret sig. Så det kan jeg simpelthen ikke lade være med. Altså til daglig mediterer jeg nok 2 timer om dagen. Men så tager jeg nogle perioder, hvor jeg mediterer, som der i januar 6 timer om dagen, og her hvor jeg er nu lige her, der mediterer jeg mellem 3 og 5 timer om dagen. Men det er sådan kun i kortere periode. Til daglig er det de der cirka 2 timer. Ja, jeg tror jeg har svaret på det meste. Og Fie er også på. Fie var faktisk med både på Sri Lanka, eller selvfølgelig med nede og meditere i de 10 dage, men hun tog også med herop, så hun har siddet lige her sammen med mig og mediteret. Så hyggeligt. Så jamen, jeg får også at vide fra min support i baggrunden, at jeg har dækket alle spørgsmål. Hold da op, hvor var det dog bare en dejlig session at være sammen med jer denne her lørdag morgen. Og skønt med alle jeres dejlige bemærkninger og spørgsmål. Så nu er vi nået til, at Jeanette, hun har siddet med en stor sorte gryde dernede, eller hat, eller hvad hun nu har gjort, og så har hun taget de forskellige, jeg ved ikke, hvordan hun har gjort det, men hun har i hvert fald trukket en vinder af 1 års medlemskab til My Daily Tune, og det er Maj-Britt Rosenmeier Olsen. Tillykke, Maj-Britt. Så du får en mail, og så kan du komme på og være med på My Daily Tune hver dag, alle hverdage i et helt år. Der var lige Kirsten, der lige skriver her, hvad gør man, hvis man får ondt i hovedet, når man mediterer? Jamen, godt spørgsmål, Kirsten, og hvis du gør det, så lyder det som om, jeg har hørt det før selvfølgelig, så lyder det som om, du prøver for meget. Det vil sige, at du anstrenger dig for meget, du prøver for meget at kontrollere meditationen. Måske du sidder med for stort et ønske om, at der ikke må være tanker, at du skal gøre det på en bestemt måde. Prøv at give slip. Og så start kortere, eller lad være med at lave det måske mere end 5-10 minutter til at starte med, og så lad det stille og roligt blive længere. Men ellers så skriv direkte til mig, hvis du vil uddybe det, så vil jeg meget gerne hjælpe dig med den slags spørgsmål. Og hvis der er nogen af jer andre, der har spørgsmål, som er sådan lidt personlige, eller kræver lidt mere, så skriv endelig en mail til mig. Meget gerne svare på. Jamen altså, med det så vil jeg jo ønske jer en helt fantastisk lørdag. Jeg håber, I møder lørdagen og weekenden med lidt mere ro og lidt mere oplysning omkring meditation. Jeg ønsker jer alt det bedste. Namaste.